Hej igen. I dag vil vi vise jer, hvordan man laver skumfiduser med kiks og karamel. Jeg har snit lidt på forhånd. Vi har taget på picnic. Jeg har snit lidt på forhånd og lavet en i forvejen. Det smager godt. Vi har selv lavet vores karamel. Det er rigtig lækkert. Jeg er over på at grille skumfiduser. Nu skal jeg vise jer, hvad man gør. Hvis du ikke har et bål, så kan du snilt bruge dine Røde rester. Det er sådan en her. Så har du en pind. Og så en skumfidus. Og så rester man det bare. Og så når den er gylden over det hele, så er den færdig. Man må også gerne lave den sort. Men det er ikke alle, der kan lide det. Jeg kan godt lide dem, når de er hvide. Ja. Man kan også godt fryse dem ned. Man starter bare med at proppe det ned over pinden. Man laver hullet lige i midten. Lige der, hvor mit hul er. Man kan også godt se det. Og hvis det er, man har været god til det og gjort det før, så kan man faktisk godt vende den på siden, og så stikke den igennem her, i stedet for. Men jeg er ikke så øde, så jeg stikker den bare lige igennem, og sætter den her. Ja, vi har taget vores campingven med Gert af vores, som vil vise os noget om skumfiduser. Jeg vil rigtig som, gerne. hvordan man gør, når han Og er på vi camping. vise noget campingudstyr fra mig. Og vi mødte ham faktisk en gang, hvor han sidder og stikker skumfiduser, og så gav han os lige nogle fifs. Det er derfor, at hendes skumfidus, prøv at se, man kan se, hvor fin, altså den er hverken brændt eller hvid længere. Den er bare lækker brun. Det er ligesom sådan en latino. Ja. Velkommen til Gert. Og du vil sige noget om skumfiduser? Ja, det vil jeg meget gerne. Jamen, jeg har sådan en smart ting her, der er en gaffel. Nu kan man se, at skumfidusen er ved at være færdig. Fordi den hænger så lidt og bliver sådan lidt... Ja, Den bliver slasket. ja. Og så er den bare færdig. Og så kan du tage en kiks. Lige smide den på. Skumfidusen. Og nu kan man jo se, når hun tør den på, kan man jo godt se, at den er helt gennemblød. Og det er jo så, man gerne vil have den. Jeg er ikke så god til det, så min er kun lige blevet brun på Noget, min Så der- kan jeg lige tage pinden i munden, så den ikke kommer ud og snasker på bordet. Så Noget, tager du der, en karamel. noget, der vil være rigtig smart, det er at kunne bruge sin gaffel. Det er et ægte dansk køkkenredskab, Jeg ved ikke, som om jeg har hørt om det. findes i diverse køkkener. De får så sammen med... Du har karamel, har du skumfidus, og så lægger du det bare ovenpå. Ja, og lige nu har Laura også øvet sig. Man hører ikke lægge den helt lige, ligesom Laura gør. Nu er det jo fordi, at hun er pro-skumfidus laver. Og så skal man bare spise den. Ind i munden. Lige når den her den er færdig, prøv at se, man kan lige se de her brændte riller. Det er sådan, det skal være, og det ser super lækkert ud. Så får du også lidt sådan rustik på look. Jeg har lige vist dem rillerne. Jeg lægger ned, og så den kan få nogle riller på den anden side, og så venter vi lige og ser, så den kan få Ja, vil du nogle... række mig 2 kiks? Jeg vil rigtig gerne række dig 2 kiks med lige. Mange tak. Jeg har deres camping med den Gert. Nu er min ved at være færdig. Og det kan jeg se, fordi den begynder at hænge. Altså, ligesom Lauras. Så nu ligger jeg også Og godt kan man tage den af der. Det er fordi, ellers så falder den bare af pinden. Ja, og jeg gider ikke til at gøre vores brødrester rent. Nej, det er jeg ikke så god til. Der kender jeg et rigtig godt campingredskab til at gøre sådan noget her. Det hedder renslet. Det er rigtig praktisk til, hvis du har en grill, der lige skal smøres, en forloren har, der lige skal tørres. Så hvis til venden, så er det bare en renslet. Det virker på det hele. Det Det er rigtig godt til at rense grill med. rigtig godt til at rense en grill med. Ja. Jeg vil rigtig gerne svare jer spørgsmål, I måske de fleste af jer hoveder, der sidder derude med lige nu. Og det er, hvor har vi set ham der før? I har set ham i et andet afsnit af Ask, Laura og Malene. Hvor det var, at jeg sad i baggrunden og sad og tænkte på, hvor vidunderligt et æsel det faktisk ser ud, når det står inde under en lade, og det regner. Okay, Laura. Jeg er ked af at spytte dig i øret. Laura, hun spyttede lige Malene. omvendt. Jeg skammer mig. Okay. Men Det jeg er har ikke med vilje.
har også sagt undskyld rigtig mange gange. Det er ikke noget med at gøre. Nogle gange så kommer jeg bare til det. Det Det har er jeg, rart, og jeg ved det også godt, det ikke er aften med. Det sker bare nogle gange. jeg har et andet campingredskab, jeg også rigtig gerne vil vise jer. Jeg tror bare, at det har noget at gøre med, at jeg skal få mig til at blive ekstra følelser. Gider ikke se mere campingredskab lige nu. Kan du se den følelse? Jeg er rigtig ked af det, Laura. Og jeg håber gerne, du vil tage imod min undskyldning. Det er selvfølgelig ikke noget, jeg har ikke noget, jeg kan finde på at gøre igen bevidst, i hvert fald, Laura. Jeg vil rigtig gerne give dig et kram, men jeg har bare så fedte fingre, så det er bare fedt. Ej, jeg tror ikke, du vil stoppe nu. Jeg tror, det er det. Vi kan lige få lige sådan noget ind i videoen, når vi er blevet ud. Det gør vi, når vi lige har fået snakket sammen, fordi jeg tror, hvis der er nogle sager, vi skal snakke om. Ja. Vi besvarer jeres spørgsmål lidt senere i aften. Kan I have det godt derude? Hej. Og tak fordi du kom, Gert. Ja, tak fordi du kom. Ja, det var dejligt, at du gad være med. Det var så helt godt.